for den bliver sådan. What do you like to play? Oh shit, du er ikke Pokémon! Pokémon! Man kan sige, at I har en lille fordel ved at være en person mere end os. Ja. Så jeg tænker, at det der med at tavne, vi godt kan tillade os at vente til i hvert fald sådan et minut eller noget. Stemmer I jo selv. Jo, jeg tavner hele tiden, så det er fint. Ja, ja, men altså man kan sige, men spiller sådan det. Jeg hitter en plane side, så. Jeg stoler ikke på det her rum. Jeg skal have installeret sådan, så jeg kan høre. Dø med lampe. Ja. Hvad drenge? Åh, oh, der løb Christ. Ah, jeg vil lukke døren! No! Nej! Det eneste jeg ville gøre var at lukke døren. Åh, oh, jeg er fucking screwed, ja. Nej. Jeg er fucking screwed. Jeg tror bare, vi knakte dem. Nej, prøv at tage for Mikkel måske. Jeg er et bord. Åh, oh, shit. Jeg fik Mikkel bare rundt. Jeg er stuck, så. Jeg er stuck. Men Mikkel, prøv at komme over til mig og kigge. Jeg er stuck. Fuck! Åh, oh, jeg er ikke stuck! Jeg spørger bare... Yes! Vi skal bære bare rundt på en... Hey! Nej! Åh, du! Undskyld, Rasmus. Hey, jeg fik ham. Der var for mange ting. Nej, ikke igen! Go, Mathias! Jeg kan bare høre en masse. Jeg skal til et rum, der er fyldt op med herværing. Jeg må ikke sige, hvor du er, vel, Mathias? Nej, det må du ikke. Nej, åbenlig snak. Hold da. Der er ingen, der opdager noget, Mathias. Christian død? Ja. Han bliver sjældent, hvor kan man sige. Ja, han sidder sådan rigtig fredeligt op ad en dør. Hey, hvordan ser det ud? Helt elendigt. Prøv at vente dig lidt om. Eller nej, det hjælper ikke. Du er helt elendigt. Ja, Mathias. Nej, det hjælper Mathias. Heller ikke. Nej, det er heller ikke særlig godt, det der. Hvad med sådan her? Nej. Nej, du vender den forkert vej. Skal der gå efter tyde, fordi at alting er så sammenrøvet? men jeg kan udføre, at du er inde i det her rum. Vi afslører ikke noget ved at grine. Ej, men faktisk, jeg kunne rende ud, fordi at døren var åben. Jeg poker Facebook lige nu. Så er der måske lidt mere rodet, end der plejer at være. Ja, jo, men det der var ikke det første, jeg lagde mærke til, mener. Nå, okay. Mathias. Så det her kommer jo ikke til at tage hele dagen. Mathias, du står overhovedet ikke dårligt. Og undskyld Rasmus, det kan godt tage et stykke tid at se ham, men når du ser ham, så er du ikke i tvivl. Mhm. Jeg har fået rod med at vise så meget sikkert. Hvad siger han bedre? Jeg er ikke gerne med at spise noget is. Mathias, vi skulle have haft... Så... Ej, jeg er forbi her. Det er sjovt, hvordan den der kommode faktisk vender indad, ikke? det er nok bare en konstruktionsfejl. Vælg lige et øjeblik, ikke? Jeg er sikker på, at der er nogle andre genstande her, der også ser anderledes ud, ikke? Hvis du bare lige kan... Kan du lige komme over med en computer eller et eller andet? Jeg vil gerne lige spille et eller andet. Nå, jo, en computer. Jo, sure thing. Ja. Here go. Du spiller bare, Mathias. Jeg kan ikke helt nå den. Åh, oh. Morgen! What? Yes. what the hell? Det var for mange. Godt, Mathias, det er godt det der. Der var mange drops i det her map. Men jeg havde godt set den komme. Hvad kan jeg sige? Åh, det var meget godt det. Olala. Sådan der. Ja, man. Sådan der. Lad os finde dem. Det er meget sjovt. Ja. Ja, vi kommer. Sure. For sure. Ja, jamen, jeg har også gemt mig rigtig godt nu. Døren her står åben. Mikkel, kom lige herind. Gå derind. Jeg kan sige, at døren Mikkel, du går derind. Mikkel, så går du bare. Wow, Mikkel. Hallo? Hvorfor kan I flytte rundt på den her stol? Ingen kommer forbi mig. Det er fordi, det er mig, der... Jeg er stolen. Jeg bliver nødt til at skyde den mange gange. For helvede! Hvor er det stol? Jeg er på fornemmelsen, der... Bare rolig, Rasmus. Bare rolig. I got this. Skal secrets over teamchatten. Nope.
Ah, du fik det. Nope. No. Er det med mig? Ah. Nå, okay, nej. Jeg blev helt bange. Det var bare døren, der ikke lige gad at lukke, som jeg havde ønsket det. Bare, hvad var Rasmus? Han var en lampe. Hvis du er en stol herinde, Christian, ikke, så... jeg er en stol, men jeg ved ikke, hvor I er henne. Jeg har en vand med nogen, Christian. Hvis jeg giver den, kommer du så frem. Det kunne godt være. Er det venlighedens vandmelon? Det er det. Jeg lover dig med mit hjerte, at hvis du kommer frem til den her vandmelon, så ved jeg ikke. Står der Nutella på den flaske her? Jeg tror altså, at... jeg tror... Nej, der står bier. Jeg tror... Jeg svæver med livet. Jeg tror ikke på dig, Mathias. Det gør jeg altså. Jeg ved et eller andet sted ikke også, at står den herinde. Det var jeg ved med. Jeg har en vandmelon til. Men Rasmus, jeg åbnede døren ind til det der computer. Ja, gotcha. Oh, her, og så gik Mathias ind med det samme. Oh. Det er sådan, oh my god, it's gonna be in here. Der var altså ikke nogen. Nej, det er sådan, åbner døren, så jeg går derind, og så går jeg ind i det andet rum og lukker døren. Så. Er der ikke nogen ind i computerrummet? Nej, det ved vi ikke. Christian, kom nu her. Du kan være den her vandmelon, hvis du vil være. Hvad? Jeg lover dig, når du ser den her vandmelon. Jeg vil ikke være en vandmelon. Jamen bare se. Okay, Jonas, jeg har et vedmål. Tør du, jeg vil vedmål, at du ikke tør at skyde en granat. Jeg har ikke nogen granat. Jeg er en stol. Jeg prøver at skyde en granat ned i alle. Nej, du har lige sagt, at du har brugt den. Døb. Ja, og det er den her, der er problemet med, at I er en for meget, hvis man kan sige det sådan. Ja. I forhold til, at der vil vi have tabt, eller det bliver draw, men... Ja, der er ikke problem, men... Ja, I ved, hvad jeg mener. Det var et ordentligt problem. Ja. Nej. Det var ærgerligt, synes jeg. Mathias, jeg var jo ikke venlighedens vandmelon, jeg var løgnernes vandmelon, ikke? Ja. Sådan der. Christian. Så bliver jeg nødt til at lyve, Mathias. Altså, det kan du godt forstå, ikke? Jeg stuck you. You underestimate the power. Shit, jeg kan ikke nå at vende en... Så kommer vi. Ready or not? Time for... Fuck. Så, nu er det tid til at spise noget is. Is? Mm-hmm. Seriøst? Is. Jeg vil også have is. Der er en bog herude. Kom herind. Okay, jeg kommer. Jeg så den der godt. Wow. Okay. Ja. Damn, hvem er det der? Ej, hvad for det der? Hvad er det der? Mikkel, det er ikke et særligt godt sted, du står der, men ja. Yeah. Just saying. Okay, jeg er rimelig sikker på, at jeg ikke er inde i køkkenet. Det er sådan virkelig lidt for plat, hvis... Men, never know. Mikkel, din fucking hipster. Jeg tror ikke, han er en afrikker. Ja, han sagde, at han var stok, og så gik han. Ja, nej, jeg overfor okay. Jeg er stok! Er du? Ja, jeg er stok, ja. Hvis du bliver siddende der, ikke, så binder vi. Ja, det tror jeg er kraften også. Ja. Hvis jeg er synlig, så er det jo åndfærd, jo. Hvis jeg er synlig, altså. Du kan så ikke have sagt den, så ja. Nå, okay. Så never mind. Det er det første, jeg kigger på, når jeg kommer ind i det rigtige rum. Det er bare sådan... Hvad satan? Wow. Vi skal lige have en hovedtuk med. Kom her, Hula. Nej. Hula. Hey. Fucking, der er for mange drops, jeg lurer med. Er ikke en måde, man kan tjekke med altså på en, men... Ude af jørgnen vandrer en lille... Nej. Nej, jørgnens brændende sand. Nå ja. Ude af jørgnens brændende sand vandrer en lille iskagermand. Oh my god. It's new OxyClean detergent. Jeg så fast. Jeg så fast. Yeah! Jeg kom fri. Nu er jeg kigger fra her, hvor jeg kigger fra, Jonas. Ja.
Så hvis man kigger op, hvor det er, hvor Mikkel er, så kan, lægger man ikke så meget mærke til det. Oh. Nej. Oh. Jeg siger mig, jeg er meget tæt på ham. Ja, jeg muter mig lige mig selv, så... Altså, jeg kan ikke finde ud af, om det... Hvad fanden jeg laver her? Wow. Jeg er rent sikker på, at det er mig. Mads and John er lige om lidt. Men han lover ikke at snakke. Han skal snakke. Han er sammen med Mads. Wow. Er det mig, der misser noget fuldkommen her? Ja. Wow. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg har ingen idé. Jeg har ikke set ingen idé overhovedet. Mikkel? Han er her et eller andet sted. Hvad er der galt med dig, Mikkel? Han er i køkkenet et eller andet sted. Så ikke, hvor det er? Det er jeg rimelig sikker på, jeg kan. Jeg har hørt ham herinde fra. Bare fordi jeg køkkenet er jo lige ved siden af det andet rum, som jeg tror, han er i. Nå. Hvor de har stået. Jeg tror, de har grinet af mig. Hvor kom jeg ind? Åh, Mikkel, du er topspiller. Fantastisk. It's new OptiClean detergent. Mikkel, stand. Nej, Mikkel, ikke endnu. Wow, Mikkel, bliv stående der. Bliv stående der. Når der er 10 sekunder tilbage. Jeg har 5 liv tilbage. Mikkel er så bag dig på et bord. Jeg var en stor rum helst. Jeg var inde i køkkenet. Du stod næsten om på ham på tid på, Rasmus. Nå, ja. Du gik faktisk ind i mig, så jeg blev ved. Ja, så Christian, det var ikke Christian, der gjorde det. Og jeg stod op på komfuret, eller fuck hvad. Alle stolene vendte en vej, og så var der Mikkel, der vendte modsatte vej. Ja. Det var derfor, jeg prøvede at få det til at se ud som om, at der var gået kluder i det. Du skulle vente til at gå derop, Mikkel. Ja. Jeg overvejer faktisk bare at løbe ud, og så løbe rundt derude. Lalalala. Vi kommer! Hvorfor står døren åben? Der står ikke nogen dør åben. Denne gang stoler jeg ikke på døre. Nej, jeg tror, at døre er nok det sidste, man kan stole på. Hvad sker der? Dukke der? Døre er altså onde. Nej, hvis det skal være en dukke, Mathias, ikke? Så skal den stå op, hvis det er sådan en dukke, der ligger derovre. Før det kan være en player. Mads joiner nu. Nej. Jeg skal snakke. Det går nok. Det er, hvis jeg er på vores hold, Christian, det, vi kan godt bruge lidt backer. Jo, men jeg vil gerne snakke med ham. Ja, det er bedst at snakke, men ja. Ja, det er med på, men jeg mener bare... Make the odds even. Jo, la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 . Oh. Ja, fuck. Jeg tror sådan, at Christian, du mere end mindre redde mig. Der var ingen, der skulle lige til at nakke mig. Ja. Han kiggede direkte på mig. Don't worry. Det var ikke Mølle. Du ved godt, at det, man også bare kan hoppe på, så springer de også. Jo, men jeg havde lyst til at se verden brænde. Ja. Don't worry. Jeg er ikke engang... Det er ikke engang i nærheden af mig. Prøv lige godt, ikke? Don't you worry, don't you worry, child. See I'll be there for you. See him, he's got her. A plan for you. dope. Nice. Jeg skruer lige smads. Damn, Sean. On a side. I'll be back. I'll be back. Jeg ønsker, jeg kunne få mit surround sound til at virke på mit headset her. Hvad er det, I er? Er det dig, der render rundt der, Mathias? Det er mig, der har en avis. Det er dig, der har en avis? Nej, så kigger jeg på dig. Hvis jeg var dig, så ville jeg altså bare springe en granat, og så prøve at se, om du kunne få mig. Jeg har brugt min granat. Det er bare irriterende med det her map, at det lyde kan være svært at gå efter, fordi at lydene kommer jo, kan jo lige så godt være fra et andet rum, fordi alle rummene ligger lige op ad hinanden. Ja. Jonas og Mikkel, kom ind i computerrummet. Det er ud mod computerrummet i hvert fald. Jamen, kom ind i computerrummet. Åh, Rasmus! Åh, nu er jeg forvirret. Åh, Rasmus, vi døber dem. Har du gættet? Rasmus... Prøv at se, Christian, du skulle se det her.
på min side af, at det ser fantastisk ud. Jeg ser også bare på Mathias. Har du nogle granater, Mathias? Han prøver alt jeg for at finde mig. Kom nu, ja, det er... Der er 10 sekunder tilbage. I guarantee it. 5 sekunder. Jeg sidder fast. Mathias! Hej, drenge. Okay, hvad er det, hvis jeg lige at komme? Hvad er det, hvis jeg fortæller jer, at I stod og hoppede oven på mig for cirka 10 sekunder? Hvad? Hej, drenge. Prøv lige, jeg er en kæmpe stor vaskekurve. Ja, jeg har stået og hoppet på mig i 10 sekunder. Ej, hvor godt, Rasmus. Ja. jeg sad også der og holdt mig på munden, for ikke at flække af grin. Ja, han stod herinde. Hvem er det, der er der? Jeg var en... Fuck! Hvem er det, der er inde ved siden af mig? Jeg var huledukke inde i... Mikkel, er det dig, det der? Jeg er stok. Det er jeg også. Mikkel, har du valgt noget endnu? Hvordan lykkes det, at jeg bliver stok hver eneste gang? Jeg tror aldrig nogensinde, de finder mig, men... Okay. Hvis I går ind i et sted, og I ser et stort kosteskab, det er mig! Kan I ikke lige skrive vildt over til mig og give mig en ekstra chance at blive pissed? Jeg tror aldrig nogensinde, de finder mig, mand. Guys, fuck dig, Rasmus. Giv mig lige en ekstra chance, okay? Fuck mig for, at du er åbenlys. Giv mig lige en ekstra chance. Mads, hvad fuck er det? Jeg er kaktus. Jeg kan ikke nå det. Kaktus! Jeg kan ikke nå den. Christian, kom ind. Kaktus! Mathias, kan du ikke spille lidt jet? Hvis du dør, prøv at slå Mathias ihjel, så han kan se mig. Sådan ja, Mathias, prøv at se mig. Wow, hold da. Ja. Jeg kan ikke engang se det. Hvordan er det overhovedet muligt? Jeg ved det ikke, jeg fucking failede det ind. What the fuck? Han kan jo ikke tage presset. Rasmus? Ja? Han er en dims inde i... Inde i... Ja, han er ikke. Inde i vaskrummet. En af dem der. Er jeg rimelig sikker på. No shit. Prøv at skyde på en af dem. Se hvad der sker. Den der mister ikke lige af. Nej, super. Det var relativt nemt det der. Jeg startede med at skyde en på den forkerte, så begyndte jeg at skyde ham, ikke? Og så gik Noke over og... Noke. Ja, Mads han gik over og... Og skubbede til ham, så jeg skød på den forkerte igen. Du var lige ved at dø, eller hvad? Mads føler sig virkelig god til det.